branchen er for hårde hunde. Og så tager de ikke røven på. Flap, Kim og Bo skal pille en overdækning ned fra 5. sals højde. De er faste makkere. Når der arbejdes 19 meter over jorden, er tillid nøgleordet. Og de kender hinanden rigtig godt. Der er ikke noget seksuelt mellem os. Nej. Overhovedet. Man tager helt selv landen. Hvad er det landen? Sæt lortet ned, så tag en kiks! Jeg har været ufattelig heldig. Det er nok de to af de dygtigste folk i branchen her i byen i hvert fald. Jeg har fået den ære og fornøjelse at køre med. For andre brancher har kæmpet for at afskaffe akkordlønnen, har stilladsarbejderne et stærkt ønske om at beholde den. Altså, vi har en timeløn, der hedder 180, tror jeg, ikke? Men hvis der er nogen, der har gået på timeløn i en uge, så står de ind og piver. Så vil de ud og tjene penge igen. Op med humøren, ven! Altså ligesom her, der kommer der 10 firmaer fra andre steder i provinsen. Og de er velkomne, bare de får det samme som os. Og når ikke de gør det, så ligger deres stillads nede på jorden igen, når de kommer om morgenen. De 1400 ansatte i stilladsbranchen har en klub under 3F. Her har de vedtaget akkordtakster, der gælder for alle i hele landet. Og de er villige til at gå langt for at sikre, at aftalerne bliver overholdt. Vi er jo for, 5-6 år siden, var der en pirat, der troede, at han skulle lave smarte numre. Og fyrede sine 14 mand og ansat 4 af dem igen med hver deres momsnummer. Og 22 af hans stilladser stod på gaden, lige efter han havde bygget den. Og der var der næser ude og pille dem ned om tidligt om morgenen og om natten. Der kom der københavnske næser over os, og nogle af os nåede ikke at komme væk, så der faldt der lidt domme på hærværk. Men til gengæld så gav han op. Altså vi fik det, som vi ville have det, og det gør vi altid. Det er noget lort, det er. Ja, det er den skide hov der.